Rasmus, du er jo som bekendt ude i Vig igen. Ja. Og lave, ja, lidt, lave lidt tricking. Noget, der ligner i hvert fald. Et lille comeback måske. Ja, så langt ved, tror jeg ikke, jeg vil gå. Hvordan føles det at være tilbage på gulvet? Det føles blandet. Det er, det er ikke fordi, det er sådan ulmer af sådan gå på mod, når man kommer tilbage til noget, man har været ret god til, og så ikke er så god, eller lige så god. Det er klart. Man skal sådan finde nogle andre glæder ved det måske. Ja, det skal man. Ja. Det skal man. Så det er blandede følelser, men det er fedt at bevæge sig i hvert fald. Det er fandme også fedt at have dig ud igen. Tak. I brydehallen. Ja, nu kan vi se. Den er i gang med at gå i forfaldhallen, som ja, kan vi se herude. Så det, jeg ved ikke, det er sådan et metaforisk tegn for, at der er også andre, der er ved at gå i forfald. Jeg har lidt spændt på gulvet her, fordi der begynder at regne igennem taget. Så det er jo super. Rasmus, hvad er det med dig? Det, for du, det er jo ikke, fordi den er der. Du er ikke tæt på at ramme spanden, så hvad er det? Men den, jeg føler på en eller anden måde, at jeg bliver suget. Det er uanset, hvor jeg starter min kombo, og så bliver jeg suget. Det er 2-0. Ja, præcis. Der er ikke intet pres. Ja. Hvad skal du lave, Rasmus? Hook, kick, touchdown race, double cork. Double cork? Ja, yeah. Double cork. Vi så en lille double cork før i sidste uge, men ja, det var for touchdown race. Ja, det burde være nemmere for touchdown race. Ja. Men sidste uge, der havde jeg så dårlige sokker på, at jeg ikke kunne lave kombinationen af fra hook kick. Kombinationen fra hook kick til touchdown race, fordi det ville... Det var fordi, det ikke var de hvide Nike sokker. Det er det. Der ville være for meget slippery slope i de andre. Så, det er spændende, om du kan det first riser. Det synes jeg. Ja, det er godt. Det var ikke så godt, men den blev landet. Den var der da. Prøv at lave en surprise til. Lave du en surprise? Ja. Jeg skal lige tænke. Skjort spand. Det synes jeg. Fedt det der, det er ligesom... He's back! Hvorfor, Rasmus, var der ikke vand i den spanden? Jo, jeg har helt våde fødder. Der turde jeg simpelthen ikke at lave noget. Du var simpelthen for tæt på der. Jeg var rigtig tæt på dig. Prøv at se igen. Prøv at se, hvor tæt jeg er på spanden. Jeg siger det bare. Altså, det er noget, jeg planlægger at gå den vej. Men jeg bliver suget ned mod spanden. Altså, tæt på, at jeg lander bare nede i spanden i kort gilæg. Ah, men det vil være, det vil være så smukt. Hey! Så der tog bare mindste gainer, jeg nogensinde har set. Fucking sindssygt. Swing-throughs. Det er det danskerne, de vil have. Swing-throughs and doubles. Wow. Men vi laver ikke nogen doubles. Nå, vi laver kun swing-throughs. Det er det Danmark vil have. Den altid måde, vil have. Den måde at sige det på. Ja. Det er godt. Altså en kort mere, ikke? Og så er det spændt. Så er det spændt. Hvad vil danskerne gerne have her, Rasmus? 4, det er jo sådan lidt. 4, ja. Så sidder man og venter på den 5. 4, det er næsten en hel hånd. Præcis. Man vil gerne have klør 5. Og så, så prøver vi at gøre det bare med... bare lige over. Bare lige over. Lige over, lige over, lige over, lige over. Lige over mod spanden. Lige over mod spanden, præcis. Okay, vi kan prøve. Kom. Ja. Yeah. Klør 5. Det var meget svimmel. Jeg har til gengæld en her, der slet ikke er bange for spanden. Den lille Magne, der giver den sindssygt meget gas. Han har en lille combo i tankerne, som han er ved at prep nu.
Øj. Øj. Gør det klar ud. Ja. Så. Ja. Nej, nu skal han gøre det igen. Nej. Øj, lækkert. Så har vi lige Mathias her. Jeg skal lave hans første bytwist på gulv. Han har lige landet til en måtte. Og hvad kan han her? Ja! Ja, nej, det var god! Kun medical eller sygesikring. Oj, det var god. Øj, det var god.